meget svært ved at gøre sig gældende i denne her finale. Så har vi danske Ida Karstoff, der gentagne gange har været under de 23 sekunder. Hun har fået scoret 7/10 af en gammel dansk rekord. Ida Karstoff, hun løb 22.73 i semifinalen. Bare 0.06 fra sin danske rekord sat 18. juni i denne her 200 meter finale. Og så er starten gået. Asger Smith får en rigtig fin start. Det gør også Rebo. Karstoff har noget arbejde at gøre. Kampundi er som ventet også rigtig godt med. Og nu er det, hun skal trykke på. Jody Williams er godt med. Ida Karstoff ligger på trædepladsen i øjeblikket. Det bliver schweizisk guld, og det bliver britisk. Ja! Det bliver bronze! Det bliver bronze! Det bliver en bronzemedalje til Danmark. Det er historisk, det her, mine damer og herrer. Ida Karstoff er en bronzemedalje. Den kunne ikke gøre noget imod. Det her er fuldstændig vanvittigt. Du siger det selv. Det er fjerde gang i EM-historien siden før 2. verdenskrig, hvor EM begyndte. Det er 25. Helt utroligt. Og den måde, hun gjorde det på, skal vi også huske. Ida Karstoff. Hun er lykkelig. Hun er super, super lykkelig. Det er så fortjent. Christian, vi har jo talt meget om atleter, der skifter sport. Altså, Ida Karstoff begyndte jo som fodboldspiller og nåede faktisk et par landskampe på kvindelandsholdet, før hun fandt ud af, at det her med atletik var virkelig, hvor at vi lægger reaktioner ud fra en formentlig jublende lykkelig Ida Karstoff. Så bare ind og kig på vores hjemmeside senere i aften. Der vil være masser af bronzestof. Vi skal lige nå at nyde det her skilt. En dansker på en medaljeplads. Det er ikke ret tit, vi ser det i atletiks sammenhæng. Tillykke til Ida Karstoff. Jamen, jeg tror bare, jeg er mundlam. Jeg har været de første mesterskaber, jeg har været til individuelt. Min første finale, jeg står i, og så er der også en bronze, jeg tager med hjem. Det er bare kæmpestort, og efter den sæson, jeg har bare haft en drømmesæson, og efter så mange år med skader, der bare har ødelagt både indersæson og udendørs, så står jeg bare her med en fantastisk sæson, og det er bare kæmpestort, og jeg er bare stolt af mig selv, at jeg fortsat, og nu står jeg her, og jeg er så glad for alle de mennesker omkring, der støtter mig, der hjælper mig på vej, og det er bare kæmpe, kæmpe stort.